Hejsa, velkommen til. Vi skal kigge på noget rigtig spændende i dag. Jeg har lånt et kamera kommet ud. Det er Hanels. Det er deres Inspire Live View Remote Control skærm. Dims. Det giver jo fuldstændig sig selv, hvad det er for noget. Men jeg vil lige lynhurtigt rende igennem, hvordan det hele det hænger sammen. Der følger sådan en sender her med, som man sætter oven på sit kamera. Et kamera selvfølgelig, som har Live View. Så følger der et væld af ledninger med til de forskellige kameratyper. Det her det er triggerkameraet til Nikon D300, så man kan fyre kameraet af på afstand. Det klikker vi i. Så er der så ja, det her det følger så ikke med, men det har man fra når man køber sit kamera, så følger der sådan et videokabel med. Det sætter vi selvfølgelig i video out på kameraet. Og i video ind, sådan, på senderen. Det ser lidt voldsomt ud, men det kan vi lige få bundet op og sådan noget. Nå, skidt med det. Vi tænder for senderen, så slår vi kameraet over på Live View. Sådan. Og straks, så popper der et trådløst Live View billede op på skærmen her. Det er sgu da smart. Jeg havde glædet mig til at få den her i hænderne, fordi jeg havde tænkt om 1000 ting, jeg kunne bruge den til. Men lige for at holde det lidt jordnært, så skal vi også lige kigge på, hvad normale mennesker også kan bruge den til. Ejendomsmalere for eksempel kunne bruge den til, at når de skal tage billeder af et hus opfra, så står de med sådan en pind, hvor der sidder et kamera på toppen. Og for at kunne se, hvad de laver, og hvornår billedet det lige præcis er der, jamen, så kan de stå og kigge her. Og når de synes, at nu er billedet rigtigt, så kan de trykke der, klik, så kan I høre, så klikker kameraet. Det er jo taskesmart. Hvis man går op i fugle og den slags, og sætter sit kamera i en fuglekasse, ligesom Brian han gjorde for noget tid siden, så kan man sidde og gemme sig om bag ved et træ og sidde og kigge på sin lille skærm her. Klik! Lige når fuglen den er der. Men det er jo ikke sådan noget, som jeg normalt laver. Så jeg har gået og drømt om en anden måde at bruge den her på. Skal I se her. Det skal faktisk slet ikke handle om den her hæhæhnel i dag. Det tager vi en anden dag. Det skal handle om vores nyeste medlem, vores nye bil. Vores første bil på Fotomania. Vores lille fjernstyrede makker her. Så, lad os folde det her af. Sådan ser den ud. Det her, det er nummer to bil, vi har købt. Første bil, den står hernede. Sådan en, den skal jo testes, når den kommer hjem. Og det gør man bedst ved at skralde ind i en betonvæg med 30 km i timen for at finde ud af, om den holder. Det gjorde den ikke, så alle gear, alt er rykket smadret på den. Så vi måtte i hast købe en ny, som Brian skulle komme ud og kigge på. Det er så den her. Og han synes, at den var vildt fed og lejede rundt med den og knaldte den ind i en kantsten med 30 km i timen, så gearet er røget på den. Så nu går vi og venter på noget nyt igen. Forhåbentlig så holder vi det lidt bedre den her gang. Men meget kort, det er en stor fjernstyret bil, synes jeg i hvert fald. Jeg tror den hedder en tiende del eller sådan noget der. Jeg har ikke så meget styr på det. Og den kører 30 km i timen uden alt det her gejl på. Jeg skralder selvfølgelig bare karosseriet af og har skruet sådan en skrueplade på fra Silvan. Og har boret nogle ekstra størrelse huller i den, hvor jeg kunne montere de her små Manfrotto kuglehoveder, og det fungerer simpelthen tæskehamrende godt til at montere alt muligt mærkeligt på. Så vi skal ud her i den kommende tid og have testet den på alle mulige forskellige mærkelige måder. Det bliver tæskeskægt. Sådan.